de aldrig set en hest før, Møller? Jeg har set adskillige heste. Adskillige kan jeg forsikre. Med to haler. Det giver jo børnene et helt forkert indtryk af dyrens flora, om man så må sige. Herr Frost, de må frygtelig meget undskylde mig al den ulejlighed, de har gjort mig. Det er ikke noget personligt. Tværtimod. For fremtiden, den del af fremtiden, hvor de og jeg har min frihed, vil jeg gerne have lov at komme ud med busken. Jeg vil gerne have lov at nyde det. Og hvis de kan gøre mig en tjeneste, ja, det var bare det. Vi skal jo prøve at få det bedste ud af det. Stort set. Og det gælder alle her i forsamlingen. I den anledning. Tak. Wow, Møller. Den kendte han sgu ikke. Der fik du ham. Ja, han fik ham, hvad? Han tog bare husen på ham. Mandene taler, så nu mærker man straks. Tak. Ja, det var simpelthen bare, fordi så er det sagt. Så det går tiden med det.